med kroppen som redskab om forebyggelse af MSB ved tungt arbejde. 7 ud af 10 voksne danskere lider jævnligt af smerter og ubehag i muskler og led. Mange så alvorlige, at de har forringet livskvalitet, mange sygedage eller helt må forlade arbejdsmarkedet. Mange muskel- og skeletlidelser kan imidlertid forebygges ved regelmæssig fysisk træning. Motion, styrketræning, alt det, der gør os stærke og udholdende, det viser forskningen. Men hvad så med hårdt fysisk arbejde som håndtering af tunge byrder? Hvordan kan fysisk træning være sund for kroppen, og fysisk arbejde virke nedslidende? Og hvordan kan man så forebygge muskel- og skeletbesvær på jobbet i praksis? Det har vi spurgt Karen Søgaard, der er professor og forskningsleder på Institut for Idræt og Biomekanik ved Syddansk Universitet om. Som udgangspunkt så er det jo ikke farligt at bruge kroppen. Den er jo faktisk beregnet til at blive brugt. Så det er mere at være meget opmærksom på måden, man bruger den på. Og, og vi ved jo, at øh, der ligesom er den gode måde, der hvor det er træning, og hvor det, der kommer ud af det, det er enten, at man bliver stærkere, eller at man vedligeholder den muskelstyrke, man har. Og så er der den anden måde, hvor vi ved, at vi gradvist kommer til at slide kroppen ned, hvis vi ikke går ind og laver en variation i den måde, vi bruger kroppen på. Hvis vi nu sammenligner med det, vi kunne kalde den gode fysiske træning, så må man sige, at det, der kendetegner belastningerne på arbejde, det er, at de hele tiden er af samme karakter. Så de er stort set ens. Så selvom vi begrænser, hvor tunge de er, så det er, at man udfører den samme arbejdsopgave igen og igen. Og ikke bare hen over en arbejdsdag, men ofte også hen over en arbejdsuge eller et arbejdsår eller for nogen så er det sådan at hvis man bliver i samme branche og betjener det samme job, så er det faktisk et helt arbejdsliv, hvor man hele tiden belaster kroppen på den samme måde. Så man kommer til at mangle den der gode variation, hvor man belaster hårdt, så man giver et stimulus til, at man faktisk bliver stærkere, men så har man også en pause bagefter, hvor kroppen kan få lov til at lave de processer der skal til for at man bliver stærkere. Typisk når vi arbejder, så arbejder vi så nogenlunde på samme niveau. Vi sørger for, at belastningerne ikke er for store, og det vil sige, at de er ikke så store, som vi får en træningseffekt, men de er lige præcis store nok til, at hvis du gentager dem igen og igen, dag ud og dag ind, at så vil det på lang sigt føre til det, vi nogle gange kalder nedslidning, men jo som bare er et udtryk for, at man belaster de samme strukturer i kroppen, igennem hele arbejdslivet, så man får nogle funktionsnedsættelser, eller man får nogle gener og nogle smerter. Ved håndtering af tunge byrder på jobbet, er der flere forhold, som kan spille ind og gøre arbejdet farligt for kroppen. De klassiske risikofaktorer, når vi kigger på noget fysisk arbejde, hvor der er, løft i blandet, det er jo dels de her spidsbelastninger, når byrden er rigtig tung, eller hvis man har en rigtig lang rækkevidde det er også den statiske belastning, hvis du skal løfte og faktisk bære, sådan så du skal holde den samme spænding hen over længere tid. Og så er det, hvis du har akavet arbejdsstillinger, sådan så du for eksempel er nødt til at dreje i, i ryggen. Og så endelig, så er der, når man kigger hen over den samlede arbejdsdag, det vi kan kalde dosis, som vi håndterer. Hvis man begynder at beregne dosis for eksempel på slagteriarbejde, så vil man ofte nå op på sådan en 12 til 15 tons i løbet af en arbejdsdag. Og det er jo en stor samlet belastning, hvor man igen og igen belaster nogle af de samme strukturer. Så derfor er det med at kigge på den samlede dosis faktisk rigtig vigtigt, når man skal lave sin samlede risikovurdering. Risikoen for overbelast kroppen på jobbet afhænger dog også af den fysiske kapacitet hos den enkelte hvor der er stor forskel på, hvor meget vi hver især kan tåle. Når du er ung, så har du en meget større kapacitet, end når du er en ældre arbejdstager. Specielt nu, hvor vi skal blive på arbejdspladsen, til vi er om de her midten af 60'erne, 70 erne år, øh, som det stiger til i løbet af nogle år. At så vil der være en stor forskel fra den 18-årige til den 70-årige. Der er også en forskel på mænd og kvinders kapacitet. Ikke sådan en til en, men det vil være sådan, at alt andet lige så er mange mænd stærkere end mange kvinder. Og øh, endelig så er der noget med vores antropometri, som jeg kalder det, som er vores højde og drøjde. Hvis du sammenligner muskelstyrken hos den unge 18-årige, 2 meter høje mand med den 60-årige, 1,5 meter høje kvinde, så vil du med alle tre faktorer inde i billedet, så vil den unge mand være tre gange så stærk som den ældre kvinde. Og hvis den byrde de skal løfte er det samme, ja, så vil den ældre kvinde være tre gange så meget relativt belastet som den unge mand. At forebygge muskel- og skeletlidelser er dog ikke så meget et spørgsmål om styrke, som at sikre balance mellem de fysiske krav i jobbet og den kropslige kapacitet. Og her kan virksomhederne gøre meget, blandt andet ved at tænke i god ergonomi. Virksomhederne kan gøre rigtig meget for at forebygge ved at være opmærksom på de her faktorer, som vi ved betyder noget. Så god gammeldags ergonomi, hvor man indretter arbejdspladsen, sådan at man undgår de lange rækkeafstande, at man undgår, at de enkelte byrder, der skal håndteres, er for tunge, at man sørger for, at de har en form og en fasong og er emballeret, sådan så man kan håndtere dem og få fat i dem på en god og sikker måde, og så man undgår akavede arbejdsbevægelser. Alt det, vi i virkeligheden kan kalde den gode klassiske ergonomi med arbejdspladsindretning, sådan at den passer både til den to meter høje unge mand og også kan indstilles til den halvanden meter høje kvinde. Med til indretning hører også roen af tekniske hjælpemidler, som for eksempel lifte og vogne. Der findes jo på markedet rigtig mange hjælpemidler. Og øh, ofte er det ikke et spørgsmål om at finde hjælpemidler, der, der kan aflaste i en given løftesituation. Ofte er det et problem at få personalet til faktisk at anvende hjælpemidlerne. Man ved, at de skal stå i nærheden, de skal være nemme og hurtige, sådan så de ikke tager længere tid end at udføre arbejdsopgaven uden hjælpemidler. Ergonomi og tekniske hjælpemidler er dog ikke nok. Det er også vigtigt, at arbejdsgangen er planlagt, så der hen over arbejdsdagen er den størst mulige variation i typen af arbejdsopgaver. Det er jo noget af det, vi kaldte jobrotation eller arbejdsdagsdesign i gamle dage. Sådan at der bliver en vekselvirkning mellem de rigtig tunge arbejdsopgaver og så de lidt nemmere arbejdsopgaver. Eller arbejdsopgaver, der belaster kroppen på en måde, og nogle arbejdsopgaver, der belaster kroppen på en anden måde. Helt fra, at hvis du har et meget inaktivt arbejde, jamen så skal du op og stå og ud og gå og hen og bruge kroppen lidt og løfte nogle byrder og omvendt hvis du har lavet rigtig meget gang, hvor du bærer og løfter, så skal vi måske prøve at finde nogle arbejdsopgaver, hvor du sidder ned. Men at mennesket tilpasser og varierer belastningen, udgør kun den ene del af forebyggelsen. En anden del af det, det er jo så faktisk at vide, at når jeg har lige præcis den her eksponering i mit arbejde, når min krop bliver udsat for de her ting, så er det også specifikt det her, som jeg skal træne, når jeg skal vedligeholde min krop. Mange, der har fysisk hårdt arbejde, de tror, at det fysiske arbejde, som ligger i selve arbejdsopgaven, er nok til at holde kroppen ved lige. Men det er det faktisk ikke. Så det er faktisk de jobgrupper, der har det hårde fysiske arbejde, der har allermest brug for at få den gode, målrettede træning, der gør, at de kan holde til et langt arbejdsliv. Og det er ikke bare for arbejdsgiverens skyld. Det er faktisk ens selv der tager de fordele med sig hjem, som et godt helbred giver. Både hver dag, når man går hjem og har fri, at man faktisk har overskud øh, i forhold til de krav, der har været i løbet af arbejdsdagen. Men det er også, når man efter et langt arbejdsliv når til pensionstilværelsen, at det er godt at komme ud med et godt helbred. Så i den sidste ende er det ens selv, der får noget ud af at lave den træning, som man kan holde til jobbet.